Her er Joachim. Han er en helt almindelig haveejer, men så alligevel ikke, for han bekæmper nemlig ukrudt, mos og insekter helt uden sprøjtemidler, som forurener overfladen og kan sive ned i vores grundvand. Joachim har hentet Pixibogen om sprøjtefri have, så han ved lige, hvordan man gør. Og nu vil naboerne også vide, hvordan. Vi bor og lever oven på vores drikkevand. Derfor.